Hallo til YouTube. Ja, hvad så der? Så, hvad så YouTube? Og vi har Magnus. Magnus. Yes, en ven. God ven. Og der er noobfight. Der er noobfight med træsvær. Åh, jeg dræber dem. Åh, jeg dræber dem. Åh, man. Dræber dem. Og det kan godt være, det lækker lidt på mig. Det er fordi, jeg har en hel masse ting kørende oppe lige nu. Ja. Jeg vil lige lidt ned. Og vi begynder på episoden igen. Jo, og vi har fået bygget pænt meget. Ja, yeah, på vores shop, men vi er altså ikke sådan... Jeg har, min shop, den stod lige stille lige nu. Og vi skal lige reklamere vores shop, fordi der er ingen, der gider købe noget lige for tiden. Det er lidt noget lort. Så en 706 i YouTube. Jeg sælger potions. Aha. Potions. Aha. Og lad os nu bare komme i gang. Ja. Vores home her. Ja. Det er. Og jeg er i gang med at bygge vores madshop her. Hvis I, som I nok måske kunne se. Og... Jeg må komme i gang. Okay, vi har... Vi skal... Markus? Jeg skal... Jeg skal lige have nogle skilte. Er der ikke nogle skilte her? Altså, jeg havde en hel masse skilte. Hvorfor er det nu væk? Det ved jeg ikke. Så... Jeg har lige lavet 12 til mig. Eller... 13. Okay. Jeg har lige lavet 16 og... Nå, okay, jeg vil lige se det. Hvad synes du, en græs skal koste? Det ved jeg, altså, det ved jeg sgu ikke. Husk lige, vi skal ikke vente på det her. Optage for lang tid. Ja, Jeg tror, græs, Karp, hvordan stager du til det? Jeg skal lige tage sådan. Det er i hvert fald ikke med K. Det er sådan der. Ja, så den her, så jeg tænkte nok, det var sådan. Er det sådan her? Jeg skal lige lade dig skilt. Og vi har meget lidt gear. Mm. Nå, nej, jeg kan ikke se min lægesblok. Er det sådan her? Nej! Hvad? Jeg er død. I hvad? I en profil. Og hvor er det slet? Irriterende. Nej, det er jo andet. Godt. Nej. Jeg var spændt. Godt. Nej, jeg skal det forkert. Jeg synes, jeg laver mit meget pænt. Ja, det var 400. Sådan der.
Nu ønsker vi, at vi skal høre noget musik. I morgen skal vi ikke sige noget. Vi koncentrerer os lidt med at shoppe. Sådan, er der flere post-its? Nå, der er far! Ups. Pris. Nu skal vi se om det er rimelig priser. Hvor lækker det nu? Se lige hvor meget vi har optaget. Bare det er for en sikkerheds skyld. Undskyld. Men hvor skal jeg? 300. Ja, jeg sælger vildt billige potions. Prøv lige at komme ind i min shop og se. Nej, du skal ikke sælge billige. Gift 1, det koster 250. En af de pærede til mig. Hvor er det vel? Se. Er det vildt? Okay, det er lige her. Farm 1, pris 200. Gift 1, pris 260. Farm også. 2, det er pris 300. Og de er sådan en del dyrere. Oplæggelig helbred. Oplæggelig helbred 2, pris 500. Styrke 2, 400. Oplæggelig skade 2, 500. Ja, det er rimeligt. Det er fint. Prøv at se min shop. Ja. Prøv at se min shop, om den er fint. Jeg siger. Du må godt tage mit XP. Jeg havde kun 2. Jeg synes, ulden, den er alt for dyr. Ja, du skal sælge 5 uld for en 10'er. Og hvis du ser det, kan du lige lade om på det? Jo. Okay. Har du noget cobblestone? Hvordan laver man dollar, hvor er man til? Nej, jeg tror ikke det. Hvor laver du dollar henne? Det er bare et hemmeligt sted, jeg kan på et Mac-tastatur. Nå, kan du ikke så bare lave den? Nej. Kan du ikke lave den? Nej, det gider sgu ikke. Nå, men så gider jeg heller ikke. Okay, dollar, det er, jeg tror det er under escape-knappen eller sådan noget. Hvad
tror lige, jeg skriver, hvad synes du, Team Vandmelon skal koste? Og det laver først, når jeg har gået på. Nå, men YouTube, vi ses. Yep, mange parts laver vi i dag. To måske. Men vi ses, YouTube. Hej, hej. Ja, vi ses. Hej.